Jeg hedder Inge Schuster, og jeg startede ret sent i mit liv med at fotografere. Jeg startede for 12 år siden, hvor jeg tog vores feriebilleder. Det var første gang, jeg overhovedet nogensinde tog billeder. Så da jeg kom hjem, var jeg jo spændt på at se resultatet. Og jeg var jo ikke helt så tilfreds, som jeg havde forventet, fordi jeg synes, jeg manglede mange ting. Så jeg tog ret hurtigt et kursus i, hvordan jeg betjente mit kamera, så jeg kunne være med bare at tage det på automatik. Jeg fik en lærer, som var streetfotograf, så jeg begyndte også på at tage gadebilleder. Jeg synes, det var rigtig sjovt at lave streetfotografering, men jeg havde lidt svært, at det var grænseoverskridende for mig at tage billeder af andre mennesker. Og så gik jeg hen og spurgte, om jeg måtte tage, men så mistede jeg situationen. Og så ganske langsomt begyndte jeg at vende mig rundt mod bygningerne og tænkte, jamen jeg kan da tage billeder af bygninger. Jeg har altid interesseret mig meget for arkitektur, og jeg har arbejdet i mit liv meget med design og indretning. Jeg begyndte så at tage billeder, når jeg gik på gaden af huse og bygninger. Og det blev efterhånden det, jeg sådan følte mig mest til rette med. Det var en fotoudstilling, eller en kunstudstilling i Hamburg, der fik mig sporet totalt ind på arkitekturfotografiet. Jeg havde faktisk hjemmefra undersøgt, at når jeg kom til Hamburg, så ville jeg se en speciel udstilling, som handlede om vægdekorationer, som var lavet af en mand, der hed Günther Förk. Og der blev jeg helt betaget af de rum, der var, ligesom jeg godt kunne lide dem, med former og farver. Det var faktisk kun firkantede, geometriske motiver, der var malet, men det var noget, jeg godt kunne lide. Jeg kan lide ro og orden i billederne. På den her udstilling har jeg taget billeder med, som jeg har taget på mine mange rejser, fordi jeg har altid mit kamera med, når jeg går nogle steder. Og jeg har også rejst meget i årenes løb, så det er blevet til mange spændende billeder. Jeg har udover billederne fra Deichtorhallen, så har jeg en anden meget spændende bygning. Den er fra Danmark godt nok, men der havde jeg også kameraet med. Der har jeg taget billeder af Lego House, som er en meget, meget spændende bygning, der ligesom er bygget ligesom med Lego-klodser. Og jeg har 2 af billederne med her i dag, men jeg har taget så mange billeder af Lego House, så jeg faktisk kunne have fyldt hele hallen med billeder fra Lego House.